Så sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi lave noget build battle, og de her der ikke ved hvad build battle er, det er i Minecraft, hvor du bare skal bygge en masse ting. Så. Og vi tager en runde i dag, og så må vi tage andre runde. Det er sådan en video, nogle kort videoer, hvor jeg laver build battle, hvor det er kun én. Jeg laver. Sådan er det her, jeg kan lave i dag. Fuck, det er noget lort, jeg kan lave. Og så vil jeg hellere lave popcorn. Popcorn, det er det, jeg vil lave i dag. Yes! Yes! Jeg fik popcorn. Okay, godt nok. Goodie. Og jeg ved i hvert fald, hvad vi skal have nu. Jeg ved det bare. Vi skal have hvid og rød. Og jeg tror allerede godt, I ved, hvad det er, jeg vil lave. Altså, ja. Popcorn, ligesom det. Popcorn er sådan, det er på en måde, hvad skal vi sige, gul, så ja, okay, ikke så meget gul. Der er måske mere. Vi laver faktisk lidt den her. Jeg ved ikke, om den skal være sådan, gå lidt ud af-agtig. Men lige nu så laver jeg, nej faktisk, vi gør den bare sådan her. Vi laver sådan en rigtig amerikansk popcorn. Ja, jeg tror i hvert fald, det er sådan amerikansk. Og allerede 4 minutter. Fuck. Okay, så tager vi altså her. Sådan er det, jeg gør. Så er der kun en her. Så er det kun en her. Jeg tror selvfølgelig til at komme til at tage for lang tid. Og fuck det gør vi altså. Vi gør det her. Jeg er lige til over. Så jeg er fucking galt. Fuck, 2 minutter. Fuck. Jeg ved, hvordan fuck skal jeg så lave Fuck, det bliver også bare rødt. Nu har jeg alligevel rød i hånden, jo. Kom nu. Okay. Jeg tror det her, jeg kommer ikke til at tage så meget på grund af, ja. Det ser sgu da fint nok ud. Ja, det synes jeg. Okay, så jeg synes, jeg vil lige gøre sådan her. Bare sådan lige sådan. Jeg synes bare popcorn har det sådan lidt sådan en ud her. Okay, og så må vi jo nødt til at lave gul popcorn. Det er jeg ligeglad med, hvad fanden folk tænker, men altså fuck det. Okay, gul popcorn, fuck it. Jeg bruger den her. Hvor fuck er den henne nu? Der tager jeg. Og så har vi den op her. What the hell? Men hvor var han forsvandt det ligesom? Godt nok sådan, og så var det bare her.
What the? Det her, der fik en lige her. Fuck. Det var så stress det her. Ja. Fuck vel. Ja, synes han hacker jo ham der jo. God, altså. Flot. Poop indtil videre. Så poop indtil videre. Ja, det er alligevel også poop. Nej, fuck det. Poop. Ja, okay. Men altså, det er jo ikke på en måde, det er min, altså. Det er jo ikke. Det kan godt være, det er popcorn, men det er jo stadig poop, det der jo. Ja, hvad fuck er det? Wow. Okay, det er bare poop. Altså, jeg kan forstå ideen med det, men altså, fuck er det. Okay. Ja, det var også en poop, det der. Ej, det er jo cool. Ej, det er poop. Nej, ikke. Ja, jeg nåede lige. Jeg troede lige, men altså, den havde sgu til den. Okay. Jeg ved godt, jeg ikke dømmer så gode, som andre tænker det ud. Ej, fuck, man, det skulle da være legendary, der, mand. Men altså, det er fordi, jeg gider ikke give alt for gode, fordi at... Ej, jeg kommer til at give det her lort en god. Ja, mand. Og den er sgu da meget god, faktisk. Den er sgu da fucking god, den der. Ja, mand, den der. Jeg har lige givet. What the hell? Det er start. I think what is start. Holy crap. I think that's a super poop. I think. What the fuck is going on? Super poop, jeg gør. Okay. Ja, den her, det er jo god. Jeg ved, ja. Det er jo bare sådan standard noget alle lever. Jeg forstår ikke. Okay. Det her, det er super poop. Hvor fuck er popcorn henne? Hvad fuck er den der? Er det en popcorn? Ja. Det er noget fucking lort. What? Kom på 12. plads. What? Jeg troede, vi var sådan i hvert fald 5. plads. Altså, what the fuck? Det var nogle lortescore, det der. Nej, det må vi jo gøre bedre i næste video, ikke? Så hvis I meget godt kunne lide den her video, så må I da meget gerne huske at smide et like. Og ja, så må vi jo se, at vi kan gøre det lidt bedre i næste video. Men ja, har I ikke rigtig andet at sige end hej.